lørdag. Jeg skyder lige hurtigt en lille video, så du selv lige kan rette dine ting. Der var noget med noget tekst, du ville ændre og sådan noget, og du snakker også noget om det her oppe her. Her synes jeg, at du skal have dit eget. Men det kræver nogle gode billeder, før man kan lave et ordentligt topbanner. Men for at administrere det side, så skal du gå til wp-hello-login.php. Der var ikke noget punktum. Sådan der. wp-login.php og tryk enter. Så skal du skrive din brugernavn og din adgangskode. Og det gør jeg ikke lige her på videoen, så andre ikke lige kan se det. Nu er vi tilbage. Se, nu skrev jeg dit brugernavn og din adgangskode, og nu er du kommet ind i dit administrationspanel. Blandt andet snakkede du noget kommentarer og sådan lignende. Det kan du se herude, der er nogle kommentarer. Det første jeg vil vise dig, det er selve siderne, der er lavet. Det her er jo WordPress. Det er lavet som det er sådan et blogredskab. Det har du garanteret hørt om. Når man blogger, så kan man skrive en kommentar. Du har jo allerede skrevet en. Så det er du rimelig inde i. Men alle dine sider på nær 1 har jeg lavet som statiske sider. Og de ligger så inde som sider. Og de ligger her. Den her er faktisk forsiden. Og når du kører musen henover, så kan du sige redigere. Og der kan du så ændre teksten. Og når du har skrevet noget tekst her, du kan måske sætte den på visuel. Det giver nok mest mening. Det minder mest om Word her. Her kan man skrive nogle HTML-koder. Eller også kan man lade være. Men de visuelle udtryk er nok det bedste. Eller visning er nok det bedste. Og når du skriver et eller andet, så trykker du på opdater. Så har den gemt de nye tiltag. Og du går bare hen til alle sider igen. For at se. For at redigere på en anden en. Den her vil du så redigere. Og skal 500 kroner være med fed, jamen så gør du selvfølgelig ligesom sådan her. Og så kan du trykke opdater, og så vil det være gemt. Så er den opdateret, og så kan man se siden og sådan lignende. Og nu kan du selv gå ind og fjerne det her fedskrift igen ved at markere og så fjerne. Hvis du kan se her, nu er jeg gået over i tekst. Der kan du også se, at den har sat det her strong på, men det behøver du måske ikke tænke så meget på. Tilbage til alle siderne. Skal den lige stå og tænke lidt, kan jeg se. Sådan. Men her er dine sider altså. Udseende. Det her theme her, det her design her. Se, der er noget sørme her, der hedder udseende. Og her er der temaer. Og lige nu er det her. Her ligger der nogle andre temaer, som ligger inde. Jeg synes nu, det er fint, specielt hvis vi får skiftet dit topbillede her, men eller så brug det. Og jeg kan ikke, du sagde noget om, at kan vi ikke få billedet til teksten, til at den skulle starte det samme sted som billedet, men sådan er det her design. Så skal man finde et andet design. Her kan man for eksempel se, her er topbanneret. Det har samme dimensioner som teksten. Det er jo så, hvad man synes er pænt og sådan noget. Men du kan også gå ind under installere temaer. Og så kan du simpelthen søge temaer her. Og så kommer der nogle muligheder frem. Nu har jeg søgt på elegant. Så kommer der et hav af temaer frem. Og så kan man installere nu. Og så kan man kan trykke preview. Man kan se sin... jeg kan prøve at se det her. Så får man nogle informationer om, hvordan overskrifterne ser ud, hvordan teksten ser ud og sådan noget. Og så kan man sige installere, men jeg vælger nu bare at sige luk. Men her kan man lege i 1000 år, hvis man vil, og finde alle mulige design. Men lige nu er det her.
tema her, og det kan vi også tilpasse. Så hvis du trykker på tilpas, så kommer der sådan en skærm frem, og du snakker noget om mal dit liv. Det er sidens titel her. Den kan du selv ændre, hvis du synes, den skal se anderledes ud. Der er også lidt mulighed for at ændre for noget header tekstfarve. Det er så kun den der, må det være. Header billede, her er det, man kan man lige finde nogle andre, eller også så kan man garanteret uploade sit eget billede. Navigation, om det er bare en menu, det giver ikke så meget. Her kan man så, ja, det er jo sådan begrænset, hvor meget man kan. Men der er lige lidt. Men så kan man, hvis man har lavet nogle ændringer, skulle trykke igennem, og så lukker man. Nu går jeg lige ud på selve forsiden. Se, nu er der kommet den her menulinje herop. Det er kun fordi, jeg er logget ind, at jeg kan se den. Det kan andre brugere jo ikke. Den her, som jeg har, som hedder udpluk. Det er, der har jeg tænkt mig, at her kan du blogge, her kan du skrive de der små indlæg. Og der ligger allerede et inden, det er sådan et test blogindlæg her i verden, hvis man klikker på det. Så er der, står der selv teksten, og så er der en, der har skrevet en kommentar. Det er også bare sådan en kommentar, som systemet er født med. Og der er mulighed for at skrive kommentarer. Det er der ikke på de andre sider. Og for at skrive et indlæg, kan vi lige gå ind i, hvor er det nu, et kontrolpanel. Kan vi prøve her. Et indlæg. Der er noget, der hedder tilføj nyt. Så skriver vi lige test. Test mig. Og så siger vi udgive. Og så går vi ud på siden. Og nu under udpluk. Se, så nu ligger der nu 2 indlæg. Nu ligger der test og hej min verden. Og der vil sådan komme løbende derned af med alle de indlæg, som du skriver. Og så kan man gå ind og læse mere, hvis der nu var en lang tekst. Lidt kedelig indlæg, så det skynder vi os at slette. Ind i administrationen igen. Og det var altså et indlæg, der var sider og indlæg. Og så putter jeg det i papirkurv. Sådan. Og det kan jeg fortryde, men det gør jeg ikke. Og du kan selv få lov til at fjerne det der andet ved at sige papirkurv til det her. Og det er sådan, kommentarer. Du har skrevet en kommentar, men da den er gul, så betyder det, at den ikke bliver vist ud på siden endnu. Du skal ligesom acceptere den. Og den måde du accepterer den på, det vil sige, nu vil du godt arbejde med det her, den her kommentar. Og så er der en masse, siger vi godkend og anvend. Så hvis vi nu går ud på din side igen, sådan, og udpluk, og hej verden. Det var slet ikke det, du havde lavet en kommentar til. Så derfor bliver den ikke vist her. Kunne vi hvad det var, du havde lavet en kommentar til? Det var faktisk til kurser. Der havde du lavet den. På kurser skal vi slet ikke have kommentarmulighed. For det er jo sådan en statisk side, tænker jeg. Men mindre du vil have det, men det kan jeg nu vise dig, hvordan du lige fjerner den mulighed. Men her kan du se, nu har vi godkendt din kommentar. Vi skynder os tilbage til kommentarer. Nu sletter jeg den altså. Eller jeg kan bare sige godkendt ikke. Så bliver den nu ikke vist længere, og så kan du selv putte den i papirkurv. Men jeg går til sider og kurser. Og siger rediger. Og her
har vi nu? Der står godt nok, at kommentar ikke er til, at det nok fordi, der har været på et tidspunkt. Nu prøver jeg lige at opdatere her. Og så siger jeg vis siden. Se, nu er der ikke mulighed for at skrive kommentarer på kurser. Modsat sådan et blogindlæg, der er nemlig det her kommentarfelt. Yeah. Det her område, det er sådan et specielt sted. Du retter det. Det er en widget. Den ligger under udseende her. Der. Og tekst, der ligger den tekst. Den indeholder noget koder, men hvis du kigger meget stille og roligt på det, kan du nok se, hvad du skal rette, hvis der skal stå noget andet end Brogade 7. Og så trykker man bare gem, og så er det gemt. Og når du så er, det tror jeg var nok for nu. Det kan være, at du får nogle flere kommentarer, men her WordPress.org er der et hav af muligheder for at læse omkring WordPress og hvordan man arbejder i WordPress. Søg på det, hvis du har nogle spørgsmål. Der er alle mulige muligheder herinde for at blive klog på det, hvordan man bruger det. Og redigere min profil. Vi har også lige vist, fordi jeg havde jo skrevet, at det var din skolekomadresse. Hvis det nu ikke skal være din skolekomadresse med din Gmail, så går du herind og ændrer din profil og skriver den anden, og så gemmer du den. Der kommer hele tiden opdateringer til siden, og det vil du så få herude. Få det at vide, så står der sådan, ligesom sådan her er der en markering af, at der er en kommentar. Og der vil jeg anbefale dig at opdatere helt løbende. Send mig eventuelt en mail første gang, hvis du lige er i tvivl om noget. Og her lukker jeg ud. Og så er du, så kan du gå tilbage til din hjemmeside her. Og det var lige en idé, så jeg tror, jeg stopper videoen nu. Hej.